her på Stævnhøj, der har vi fået en million til at hjemliggøre vores hjem. Og ændre det for et ældre traditionelt plejehjem med velurmøbler og kunstige planter til at gøre det mere moderne. Og så har vi implementeret Eden. Eden, det er en speciel tilgang, hvor man ligger vægt på at forebygge ensomhed og hjælpeløshed og kedsomhed. Og det har vi arbejdet med et halvt år. Og det har vi kørt sideløbende med, at vi har lavet hjemliggørelse, hvor vi har gjort vores hjem mere nordisk og mere hjemligt og lagt vægt på sådan at lave nogle rammer, der er sådan tidssvarende. Og det træ, vi har her, det er en del af vores Eden. Malet af dig, Mads. Ja. Det, Eden er jo Edens have, og Edens have er også det forbudne frugt, æblet. Og det, så derfor er æblerne fyldt med blade, hvor beboerne på bagsiden har skrevet, hvad der skal til, for at de får en god hverdag på et plejehjem. Hvordan har det været førhen? Der var hvide væg. Ej, her var der faktisk en kiosk, som ikke blev brugt, så det var sådan et rodet vindue. Et glasbur. Et glasbur, kaldte vi det, ja. Der var alt muligt rodet derinde. Så vi har lukket vinduerne af, og så har vi så lavet det træ her i stedet for. Hvad siger beboerne til, at der lige pludselig kommer nogle meget markante farver på væggen? De virker i hvert fald til ældste. Når vi har nogle beboere, der går forbi det træ her, så er det et nyt træ, hun ser hver dag, og bliver virkelig glad for at se træet. Så det er sådan, nej, har du set træet af her? Og, så de virker virkelig glade. Når du kommer længere ned, så vil du se, at vi har andre billeder på væggene. Der er samtaleemner. Så vi har indtaget farverne, har vi brugt for at fremhæve nogle billeder til at køre en samtale med. Altså, vi har gjort vores forhold. Når man kommer ind, så har vi gjort alt for at gøre det hjemligt med nogle grønne planter. Så der er en venlig modtagelse, når man kommer ind, hvor vi også har lavet musik i vores forhold. Det er Mads, der står for musikken. Og den starter kl. 8 om morgenen, og så slutter den igen kl. 7 om aftenen. Og det er sådan stille afdæmpet for at gøre det lidt hjemligt og lidt velkomment, at man skal føle sig velkommen, når man kommer ind. Hvad er det, musik gør? Ja, musik gør folk trygge, og det skaber en stemning. Så det er noget, vi har lagt vægt på, også ude i vores små køkkener, at der er sådan en radio, der kører, bare sådan i det stille, så det hele bliver lidt hjemligt. Ja. Vi kan jo mærke, at vores beboere, de er deltagende. Vores beboere er med til at vælge farver, og de er med til at, de er også med til at male væk, ikke Mads? Det har de. Ja. De har siddet i kørestol og været med til at male nogle af væggene ude i forhallen. Og de har været meget engagerede i, hvilke farver vi skulle have, både på køkkenerne, vores nye køkkener, som også har fået nye farver, men også i de forskellige afsnit. Der var et afsnit, vi ville male grønt, ikke Janne? Ja, det fik vi ikke lov til, fordi der havde de lyst til, at den skulle være bordeaux, tror jeg, vi skal kalde den. Ja. Så blev den bordeaux. Da vi spurgte borgerne om, hvilke farver de kunne tænke sig, at vi havde tænkt grønt, så var de bestemt ikke enige. De ville gerne have noget andet. Her, der kan du også se vores gange. Det har vi også prøvet at gøre hjemligt ved. Vi har fået lavet nogle billeder, der er taget fra Fredericia og som skal give sådan noget trygt og noget kendt til vores beboere. Og så er de lavet sådan, at vi kan flytte rundt på dem, så der hele tiden alle billeder er i samme størrelse, så vi kan rykke rundt, så vi også kan skabe nogle nye gange til vores beboere. Og også samtaleemner om Fredericia. Har man boet derinde, så snakker vi om det. Der er også andre steder, så er der billeder her fra Tavnov eller ned fra Skærbæk af. Så det er også en dagligdag, hvor man sådan har set sin gang, når man ikke har været, før man kom på plejehjem. Hvem har lavet billederne? Hvem har taget dem? Det er nogen, vi har fået fra, som ligger op i HR-afdelingen. Jeg har fået sådan en linkadgang ind, hvor vi så kunne sidde og vælge billeder fra. Og så har vi fået et firma af Fredericia til at bruge til. Så har vi i vores Eden-projekt,
der har vi arbejdet med at skabe noget nærvær og nogle gode relationer. Så skåler vi. Skål, Margit. Skål. Og god weekend. Ja, god weekend. Og det er vores Eden-projekt. Der har vi lavet fredagsbar. Ja. Der har vi lavet fredagsbar. Hver fredag. Ja, på. Og, ja. Og om sommeren er det ude i drivhuset, ikke? Jeg kan ikke hænge fast, så du skal køre forbi mig. Ja, du skal køre forbi dig. Ja, jeg kan ikke hænge fast. Helt sikkert. Nej. Det er fint. Om sommeren der er det ude i vores drivhus. Ja. Og det var så stor en succes, så vi valgte faktisk i stedet for, det skulle bare have været sådan et sommerprojekt. Ja. Men nu vi finder på noget andet. Ja, vi finder på noget andet. Ja, nu hygger vi os her. Ja, på. Ja. Ja. Så nu har vi sådan er det der med hygge, det vil gå til. Ja. Ja. Skal vi jo være. Så nu har vi rykket det indendør. Ja, nej, så er det fint. Mål på det. Skål. Så har vi lavet nogle dagligstuer, i stedet for at have store miljøer. Vi har satset på at have rundebord i alle vores afsnit. Og rundebord, det har været for at skabe nærvær og nogle små tætte samtalegrupper. Samtalegrupper, ja. Hvor de kan, i stedet for langbord, hvor man sidder og ikke kan se hinanden. Så alle vores afsnit har fået rundebord. Og det har i hvert fald været. Så har vi faktisk også prioriteret vores døre. De var røde, da vi startede. Og dem har vi sat folie på, så nu det ligner trædøre. Det har gjort meget stor lykke ved beboerne. Det var det allerførste, vi lavede. Ja, vi har lavet nogle små dagligstuer. Helt klart, vores borgere søger sådan nogle små nicher, i stedet for de store rum. Så der har vi inddraget gamle depoter og kontorer, ja. Så vi har mulighed for de her små, nicher rundt omkring, hvor borgerne føler sig enormt trygge i forhold til det store. Altså, det er jo en udfordring at få godkendt et hjem, fordi der bor så mange. Og hvis der sker brand, så er der nogen, der er sengeliggende, så er der nogle helt drenge, regler for, hvad vi må have på vores gang. Også brandmaterialer. Men det her er godkendt. Ja. Ja, det er godkendt. Her har vi rykket vores aktiviteter ud. Vores aktiviteter var inde bag sådan lidt lukkede døre. Og der har vi valgt at bruge vores forhal, så man også kunne blive inspireret, hvis man kom gående forbi, og så deltage. Og der har vi lukket rummet lidt af for at skabe lidt hygge her, men stadig er det åbent. Det er katten Måns, en af vores tre katte, vi har, som også er en del af vores Eden-projekt. Ikke så meget liv i ham nu, men plejer at være meget, meget, meget aktiv. Så det er en kat, der gør meget, meget, meget stor lykke herude. Jamen, den giver dem nærvær, og den giver dem altså også lidt kærlighed, når den kravler op og ligger sig op i sengen, og ligger og varmer sig og putter sig ind til dem. Knurrer. Vi har nogle gange nogle beboere, hvis de er lidt kede af det. Så når vi kommer med Måns, så glemmer de er kede af, fordi Måns har brug for dem, og de kan få lov til at holde ham og kæle med ham. Så det giver virkelig meget at have en kat. Altså, vi har fået nogle penge med fra det politiske lag til at lave de her ændringer. Og det gør bare rigtig meget i hverdagen, at det, man ved jo selv, når man kommer hjem, hvor vigtigt det er, at man føler sig hjemme, og der er rart at være. Og nu er det tidssvarende, og vores fællesarealer bliver brugt. Vi har også haft herover, der har vi også lagt vægt på, at der også er mulighed for at sætte sig til at træne. Hvor der før stod nogle velurmøbler og sådan noget, så har vi lagt lidt vægt på, at der også er nogle aktiviteter. Man kan bruge i det nære. Og der sidder Hans. Hans han træner to gange dagligt, ikke Hans? Ja. Du bruger træningsmaskinerne, ikke Hans? Ja. Vi har ansat en fys. Vi lægger meget vægt på også sådan at have noget tværfaglighed herude. Er det okay, vi filmer Hans? Ja, hvor er det godt. Hans Hans har i hvert fald glædet af vores træningsafsnit her, hvor der før stod nogle gamle møbler. Der er det blevet sådan mere brugbart, vores fællesareal. Det er i hvert fald godt nok. Det er i hvert fald godt nok.
Og du har også glædet af billederne, ikke Hans? Jo, jo. Ja. Vi har lige talt om dem. Lærer dem lidt op fra, at vi kender godt forholdene for landsoldaterne herovre, og Moltrups lejebutik og dernede, og Sankt Josef, Sankt Knuds og Michaelis Kirke. Så vi kender lidt til taget. Ja. Er det rart for jer, Hans? Og... Jamen det er det, fordi du kan altid falde i stave over det. Mm. Ikke, når du kommer hen og kigger på, hvad er det nu lige den gage der, den her, ikke? Så ligger den så lidt på siden af i stedet for. Men nej, det er godt. Det er nogle fine store billeder. Det er... Det er så dejligt, at I er glade for dem. De her cykler her, det er altså også nogle, vi har investeret i. Og de er altså både, så man selv kan køre ind med dem med kørestol og sætte sig. Så man træner altså både arm og ben muskler her. Så det er en stor lykke ved beboerne. Vi har lavet frisørsalon også i et gammelt depot. Det var en frisørsalon, vi købte. Ja. Det var en frisørsalon, vi købte i Den Blå Avis. Og den bliver brugt. Den, hvor både vores herrer bliver klippet her, der kommer nogle gange frisører udefra og benytter huset her. Så er det neglebar også. Der er neglebar, vi har. Ja. Masser af negle ting her. Så man kan få ordnet negle herinde. Vi har fodbad. Man kan komme ind og få et fodbad herinde. Så det er sådan en rigtig frisørsalon. Den hedder Salon Ro. Ja. Men det er det, man kan, få ud af et gammelt depot. Ja. Hvis vi kan få vasket hår herinde. Der er nogle demente, der ikke er glade for at få et bad. Så kan man komme op og sætte i en frisørsalon, så kan vi få vasket hår på den måde. Ja. Så kommer man til frisør i stedet for. Hej Gunnar. Der er noget tv. Dit er velkommen. Så kan du også se en bolig. Det var dog dejligt. Hej Gunnar. Du er med i Bror Pårønner ud. Ja. Og det er du glad for? Det er jeg. Ja. Og der er, ja, det er jo sådan, jeg synes jo også, I er meget på hjertet. Og det der er dejligt, det er jo, at du har så tit givet udtryk for det at have indflydelse på, hvor man bor og de ting, jo, der bliver. Jo, det er rigtigt. Mm-hmm. Det er du glad for? Ja da. Ja. Jamen jeg plejer at udtrykke min tilfredshed og sådan. Mm-hmm. Og også det modsatte. Altså. Mm-hmm. Det var noget det med hvad hedder det? Hvad hedder de der? Vikarer. Mm-hmm. Det har vi lidt for meget der, synes jeg. Ja, det har vi lavet meget mindre, ikke? Det var ikke engang meget. Ja, det er ikke så slemt, som det har været. Nej. Nej, det er rigtigt. Ja, det er godt. Men ellers så synes jeg, vi har et stil godt her, for at sige det rigtigt nu. Det er godt. Glad det er værre. Mm. Og værre det er snart 10 år nu. Ja, det er 10 år. Det er også meget. Jeg er ikke blevet træt af det endnu. Nej. For at sige, vi lever jo godt. Ja, det er godt. Ja. Det er også det vigtigste. Ja. Men også det, du er med i Bror Pårørende Råd, ikke? Jo. Og det er jo også et sted, hvor man kan få indflydelse på, hvordan skal hverdagen være. Ja, ja. Ja, jeg har Bror Pårørende Råd, der er rigtig godt. Vi har Svend med, og vi har 3 pårørende. Okay, ja. Og 2 beboere. Ja. Hvad siger du til billederne på væggene? Fotografierne fra Fredericia? Fint. Dem vi savnet. Ja. Fordi dem vil jo godt kende de der evigheder. Det er madelvind der. Det der fotografier, det kender ja, vi godt. Ja, det kender jeg godt. Ja. Det giver lidt erindringer til gamle dage. Netop, ja. Mm. Så ja, det er fint. Det er lidt triste billeder før. Bare vægen, det er jo bare de der hvide. Mm. Så nu kan jeg sidde og se på en af dem herfra, jo. Ja. Så kan du sidde. Det er ja. Dernede en skærbæk, du kan sidde og kigge ned til. Ja, men de er ikke flyttet til siden. De to, der går der, de går der hele tiden. Ja. Men du har mulighed for at få byttet rundt på nogle af de andre, for de er jo samme størrelse. Okay, ja, ja. Ja. Nej, det har jeg ikke behov for. Så. Nej, ikke endnu. Ja. Nej. Og Gunnar, du er en af de flittige brugere af vores cykel herude. Ja, ja. Så du træner godt herude. Ja. Det er du rigtig. Der er du aktiv. Du tager også sammen med Mads. Jeg skulle nok gøre lidt mere, end jeg gør. Men så er jeg vel for det fleste. Ja, det tror jeg. Mennesket er dog natur, jo. Det går. Så. Du har også glæde af vores fysioterapeut, vi har ansat. Helt sikkert, ja. Helt sikkert. Det er dejligt med en fysioterapeut. Jo. Ja. Og så har vi faktisk, du har faktisk den her, Gunnar. Det var en af vores medarbejdere, der havde den med til jul. Ja. Så der var et puslespil per dag. Per dag. Ja. Men jeg er ikke kommet ret langt. Jeg kom 3. december for mig der. Ja. Men det er vores egen. Jeg blev indlagt lige efter, jeg fik den. Nå, okay, så har du nogle spil. Så blev jeg lidt bagud.
Men det er en medarbejder, der har... Det er hendes egen puslespil, hun har taget med ind til dig. Du må låne. Den der, tror jeg nok. Ja, du låner af hende ja. Til at sidde og samle puslen, på. Ja. Så det er fint. Ja. Det er dejligt noget at sidde og pusle med sådan. Ja. Sidde stille og stille her en aften. Ja. Så. Det er det, du er altså god til. Det er ikke det første, du er i gang med. Du har været i gang med mange. Ja, det har jeg. Men den der, det der system med en pakke hver dag, det har jeg aldrig prøvet før. Nej, det var en rigtig god idé. Ja. Men Gunnar, du flyttede ind sammen med din kone, var det ikke sådan? Jo. Det var før min tid. Ja. Og det har været rart at kunne blive boende. Ja, helt sikkert. Altså, da hun døde, da jeg blev jo hende, var jeg for syg og var dement, da vi flyttede ind her. Og da hun så døde, så var jeg lidt betænkt ved at sige, får jeg nu lov at blive her? Men så fik jeg at vide, at når jeg kom ind her, så skulle jeg bære sig fra. Okay. Så kan jeg forstå det. Og det er jo fantastisk, at man kan. Det er jo et serviceniveau, der er i Fredericia, der har. Ja, det er det, der er altid. Så er det usikkerhed væk med det samme, jo. Ja, du kunne blive. Ja. Og nu er det været der siden. Og nu er det været der siden. Nu er vi ikke kunne faste. Ej, jeg synes nu, du rykker godt på dig. Ja. Ej, tusind tak. Tusind tak, Gunnar, fordi vi måtte komme ind til dig. Den er altid velkommen. Ja, og du er glad for boligen. Jeg synes jo, det er nogle dejlige boliger. Jamen, det synes jeg da også. Ja. Udgang ud til have. Okay. Ja, og vores små misse, der løber rundt, så er det. Ja, du er for katten. Ja, da. Nogle gange så kom jeg til at ligge ind og sove i min sofa. Det er skønt. God weekend, Gunnar. Tak, Gunnar. God weekend. Vi ses på mandag, ikke? God weekend. Skal jeg lade døren være åben? Skal du den? God weekend, Gunnar. Og så er der vores køkkener. Vores køkkener er også noget, vi har haft stort fokus på. Det var sådan lidt industripræget. Hvide køkkener med grå bordplader. Slitte. Ja, slitte. Og dem har vi prøvet at gøre hjemme med folie. Vi har foliebelagt dem, fordi de var jo fine køkkener. Så også at vi har fokus på ikke kun bare smide ud, men også noget bæredygtighed. Så har de fået, så er de, alle vores køkkener blevet foliebelagt. Vi har et gammelt kontor, personalkontor, vi har lavet om til, det har vi lavet om til en dagligstue. Igen nogle af de små nicher, hvor vi gerne vil skabe noget tryghed og noget nærvær, så det ikke er sådan, at man sidder ude i store åbne rum. Og der har vi taget og nedlagt nogle personalkontorer og lavet dem til dagligstue. Og det her er et af dem nede i regnbuen. Og her er det faktisk både beboere og medarbejdere, der sammen har slebet og malet et gammelt kakkebord og fået det til at passe ind. Så det er sådan, at det har været et af projekterne, at vi hjælpes ad med at prøve at nå hele vejen rundt, så vi kan gøre hele vores hjem hjemligt. Og ellers så har vi været ude som beboerne og finde tapeter. Hernede var de rigtig glade for den grønne farve. Vi har købt nogle nye tv-møbler. Så det hele virker hjemligt. Ja, så har vi investeret også meget mange penge i puder og tæpper for at få det til at være hjemligt. Så det har vi og nogle hyggelamper. Men puder og tæpper har vi været meget. Og så også her har vi delt af med levende planter også for at få lidt varme og liv herind. Og arbejde med hjemliggørelse kan kun lade sig gøre, fordi vi har et top engageret personale, og vi har beboere, der ønsker at blive inddraget, og der har interesse i deres hjem, og hvordan deres hjem skal se ud. Så det her, det er en del af hverdagen, det er en del af plejen, fordi det er en aktivitet. Så det er plejepersonalet, der har været med og været top engageret i at inddrage deres beboere i det. Og i dag er det, når der er opgaver, der skal løses, så byder vi dem ud på vores morgenmøder og siger, at vi skal have lavet det her ned af nogen, der har lyst til at deltage. I starten var der mange, der var bekymrede for, hvis der var rigtig mange, der tilmeldte sig.
Men vi har haft mange beboere med. Nogle beboere har været med til at sidde i kørestol og malet væggene. Og det foregår i vores hverdag. Så det er at byde ind. Så det er helt klart en stor tak til vores personale for, at de har vel været med til at arbejde med Iden. Iden er helt klart en del af at få et hjem til at virke hjemligt og trygt. Vi arbejder med Iden, hvor vi har nedsat en styregruppe, hvor vi er en styregruppe på 5. Og så har vi togholder ude i vores afsnit. Men jeg oplever, at alle vores medarbejdere er top engagerede i at få implementeret Iden. Fordi det giver sådan nærvær, det giver arbejdsglæde, men det giver bestemt også livskvalitet for vores beboere. Vores næste projekt omkring Iden, det er at blive registreret som et Iden-plejehjem. Jeg regner med at sende ansøgning ind i marts måned. Og det vil sige, at vi forpligter os ind i et Iden-fællesskab. Vi har været meget imponeret over, hvor langt vi er nået på et halvt år. Og det gør, at vi arbejder videre og arbejder på at blive Iden-certificeret. Men at vi har kun kunnet nå så langt, fordi vi har haft medarbejdere, der har været så engageret i det og har ønsket at bidrage og bestemt også kunne have selv oplevet noget arbejdsglæde ved at begynde at arbejde med Iden og skabe tætte relationer. Ikke bare til vores beboere, men også til vores samarbejdspartnere og vores pårørende. Det giver et helt andet arbejdsfællesskab for vores personale også. Så jeg tror, at alle kan finde glæde i at arbejde med Iden. Jeg har besøg af TV Danmark, ja, som spørger, hvordan det er at bo her på Stevnhøj. Ja, så skal I spørge mig. Skal jeg spørge dig? Nej, det skal ikke gøre. Skal vi ikke gøre det? Nej. Hvorfor? Fordi jeg har skide godt. Du har det skide godt? Ja. Jamen, så er det jo netop dig, vi skal spørge. Ja. Det har jeg. Ja. Ja, du har det godt. Ja. Ja. Kan du mærke forandringen herude? Kan du mærke forandringen gennem det sidste år? Ja, det kan du godt. Det kan du godt. Det kan du godt. Det er gået den rigtige vej. Det er gået den rigtige vej. Og vi har det skide godt. Ja. Det har, det må godt sige skide godt. Ja, det må man gerne. Ja. Det må man gerne. Når det omhandler om det, må man gerne. Og det er skønt at se alle de... Det er ikke fordi, jeg ved, hvad det er, men slet ikke. Men de skønne piger, der kommer, de... Ja, de er fandme søde. De er gode vejr. Ja, de er rigtig gode vejr. Det er det. Hvad med alt det med, I har fået nye runde borde? Ja, det er helt fornøjeligt at se runde borde og lampe op. Ja. Og beklæde på dørene. Ja. Det er rigtig, rigtig flot. Ja, du er glad for det med din dør? Ja. Ja. Det er du. At den er blevet træfarvet. Ja. I morges sang vi det danske land. Ja. Eller mit fædreland. Ja. Ja. Det var en ny en. Det var en ny en. Det var det nemlig. Ja. Det var det nemlig. Det var det. Vi plejer at synge i Østen stiger solen op. Ja, det, og det gør den også. Ja, det gør den også. Det gør den stadig. Ja. Ja. Her har vi gudstjeneste. En gang om måneden har vi gudstjeneste. Og det er et alterskab. Det vil vi rigtig gerne have noget oftere. Så derfor har vi prøvet at give dem nogle gode forhold også. Vi har nogle frivillige Stevnhøjs venner, der kommer og holder banko sammen med jer, ikke? Ja. Ja. Det er hyggeligt. Ja. Vinder du? Det sker jo. Det sker jo. Ja, jo. Ja. Ja. Men det er ikke bare det, at man vinder, det er ikke det. Nej. Det er sammenhold. Det er sammenhold. Ja. Det er rigtigt. Det er så meget det. Ja, så skib med det, du kan vinde, det er det, jeg lige kan være. Ja, det er sammenhold. Ja. Ja, det er det, der er vigtigt. Det er det, ja. Ja. Og det er godt. Lige derovre, der har vi nogle begyndelser på nogle sange, som er så meningen, man bare selv skal synge videre på selv, eller sammen med en. Det er i hvert fald en god start til en snak eller en sang.
Så har vi nogle, det er, skal vi også have opringe, nogle små poesi-citater fra en gammel beboer. Hun er desværre her ikke længere, men de er rigtig fine. Ja, før i tiden, så var det meget almindeligt, at man puttede forskellige folier på døre og vinduer. Ja. For at lidt hindre, at de dørsøgende gik fra hjemmet. Ja. Men vi har pillet dem ned, ikke? Jo. Vi har pillet alle folier og alt det ned, for at vi kan følge med i livet udenfor. Ja. Ja. Vi har gjort to ting herude egentlig. Vi har fokuseret meget på rammerne. Vi har gerne vil ændre det der plejecenter til et plejehjem. Det skal være hyggeligt at være. Det skal være et hjem, hvor der bor mennesker i. Og der har vi i budgetaftalen sendt 1 million kroner ud til Stævnhøj herude nu, hvor man så har lavet alle de fysiske rammer om, så man får i højere grad hjem og hjertevarme, som der er et sted, hvor der bor mennesker. Fordi det er jo vigtigt, at selvom at man når op i årene, og man kommer på plejehjem, så skal det stadigvæk være et hjem, hvor man føler sig tryg, og som man har det godt i. Det er vigtigt, at man får en god alderdom også. Også selvom man ikke kan klare sig at bo selv. Men et godt hjem, det er, hvor der er varme, hvor der er tryghed, hvor der er omsorg, hvor der er hjerteligt personale, der støtter op om de der plejekrævende aktiviteter, som der er. Og det er jo et fantastisk at se, for når vi sidder ved et forhandlingsbord inde på Rådhuset og giver håndslag på, at vi vil bruge penge på at ændre rammerne på vores plejehjem, når vi så sender 1 million kroner afsted, som vi gjorde sidste år herud til, så er det simpelthen det er virkelig fantastisk at komme herud og se, hvad man alt så meget man har fået ud af pengene. Det er helt fantastisk. Og jeg er så glad for, at den satsning den kører videre, både i indeværende år og efterfølgende år, hvor vi fokuserer på plejehjemmene på skift rundt i kommunen, så vi i højere grad kan gøre det til hyggelige hjem, der bor mennesker i. Samtidig herude, så har man efteruddannet personale i henhold til Eden Alternative-principperne, hvor man i højere grad går ind og møder folk med omsorg og fjerner kedsomhed og ensomhed osv. Og forsøger på at sikre et mere hjertevarmt sted for de mennesker, der bor her. Sådan en plejehjem som det her, der er indrettet på den hjemlige og hyggelige måde, det er jo sådan, vi gerne alle sammen vil bo, hvis det var sådan, vi ikke kan bo hjemme mere. Det er jo vigtigt, når man flytter sådan et sted hen her, at der kan være hjertevarme, og vi har det godt, og vi føler, at det virkelig er vores hjem, og ikke bare et sted, vi skal være. Hvis man lægger mærke til, en af de første ting, man bliver mødt af, når man træder ind herude, det er musikken, baggrundsmusikken, som der kører dejligt behageligt hele dagen. Et dejligt lyst opholdsrum, hvor man kan sidde og hygge sig og snakke sammen og have det rart sammen. Et plejehjem som det herude, det er jo målet for plejehjem. Det er omsorg, pleje, rammerne går virkelig op i en højere enhed herude. Det er virkelig succesfuldt, det der sker. Og der politisk, det er ikke kun mig som socialdemokrat eller som udvalgsformand for senior socialudvalget. Det er faktisk hele det politiske udvalg. Vi er meget interesseret i at skabe sådan nogle faciliteter på alle vores plejehjem. Det her, det må meget gerne blive, kan man kalde det, prototypen for de plejehjem, vi skal have i Fredericia. Selvfølgelig med de forskelle, der skal være, fordi vi skal ikke have ens plejehjem. Men det her, det er i hvert fald noget, der trækker den rigtige retning. Og et plejehjem som det her, med den hjertevarme og de hyggelige hjemlige rammer, det skylder vi jo i den grad de mennesker, som der har været med til at bygge vores velfærdssamfund op. Dem, der har været med til at skabe det Danmark, vi kender i dag. Selvfølgelig så skal vi sikre en god og en tryg alderdom for de mennesker også.